Nej, Trine! Ser du, hvordan han bare gør sådan her for at få den fat? Har du sendt Han gør ingenting for at komme hen og vise, at han tager bolden. Seriøst. Trine, han tænker bare kassen om bagved, og så lader mig trække den. Han prøver ikke engang at komme over til bolden. Han står lige ved bolden. Nej! Det rammer ned i hjørnet. Det er så elendigt dumt, det der. Han ligger ude midt i banen. Hvad? Han ligger ude midt i banen. Men han bliver da nødt til at lade sig. Han bliver da nødt til at gøre noget for at tage bolden. Han kan ikke bare gå sådan her rundt om mig. Der er stroke, og der er ingen tvivl. Der er ingen tvivl. Nej, så er der altså ingen tvivl. Lige ud. Kræftet med at lave stroke på dig nu. Det er jo mig, der dømmer. Nej, lige nu. Nej, Trine! Ser du, hvordan han bare gør sådan her for at få den fat? Har du sendt Han gør ingenting for at komme hen og vise, at han tager bolden. Seriøst. Trine, han tænker bare kassen om bagved, og så lader mig trække den. Han prøver ikke engang at komme over til bolden. Han står lige ved bolden. Nej! Det rammer ned i hjørnet. Det er så elendigt dumt, det der. Han ligger ude midt i banen. Hvad? Han ligger ude midt i banen. Men han bliver da nødt til at lade sig. Han bliver da nødt til at gøre noget for at tage bolden. Han kan ikke bare gå sådan her rundt om mig. Der er stroke, og der er ingen tvivl. Der er ingen tvivl. Nej, så er der altså ingen tvivl. Lige ud. Kræftet med at lave stroke på dig nu. Det er jo mig, der dømmer. Nej, lige nu.